Hej alle sammen. Frygt er noget af det største, vanskeligste og farligste ting, vi håndterer i livet. Alle dem, som er opvokset i jødiske kredse, kender sangen, som blev skrevet af Rabbi Nachman fra Breslau. Kol olam kulo gesher tzamot, veikar lo lefachet klal. Hele verden er så vældig smadret en bro. Og allervigtigst, er frygt slet ikke spor. Denne sætning blev læst i og talt om i synagogen flere gange. Min far fortalte om det efter angrebet i 80'erne. Vi sang det samme i synagogen efter angrebet i 15, hvor vi mistede Dan. Det er en af de sange, som fylder rigtig meget, og jøder i hele verden kender. Frygt ikke spor. Men det er også en af de ting, som er nemmere at sige, end at gøre. Toren her i ugens afsnit i morgen fortæller også om frygt. Her kommer en lang række med regler om krisesituationer. Hvad skal man gøre? Men det første regel siger, at når du så ud i krig mod din fjende, og du ser heste og vogne, et folk flere end dig, skal du ikke frygte dem. For Hashem, din Gud er med dig. Det er lidt mærkeligt. Alle ved, at det værste ting, man kan sige til en, som er midt i en situation, hvor han er meget bange, det er, du skal ikke være bange. Det hjælper intet. Så hvordan kan Toren komme her og sige, at det er det, man skal sige til dem? I må ikke være bange. Jeg tror, at i den sammenhæng, Toren rammer plet på den måde, man skal gøre det, ligesom vi skal gøre nu. At man skal tale om frygten, inden man drager ud i krig. Det er noget, man skal forberede sig til. Man skal tænke, hvordan kommer jeg til at håndtere situationen, når den er slem? Og så er det noget andet, vi skal gøre, når det kommer selve begivenheden. Her fortæller Toren, at når man står klar til krig, konditen, præsten, han gå ud og giver en sådan en pep talk. Han hjælper folket til at få styrke til at klare krigen. Og så siger han allersidst, at en mand, der frygter, og hvis hjertet er svagt, så han går og vender tilbage til sit hus. Så han ikke gør sin brors hjerte mistrøstigt, ligesom hans eget hjerte. Det her er noget af det mest essentielle. Den forståelse til, at nogen er bange. Toren siger ikke, at du skal straffes for, at du er bange. Det er naturligt. Men i denne situation, når du ved, du er bange, gå ud og lad være med at smitte de andre med din frygt. Det er noget af det mest essentielle. Hvordan er det, vi taler om frygten? Så mange undersøgelser kan man se, at for eksempel frygten for antisemitismen vokser ikke kun nu efter 7. oktober. Nu taler jeg om før. Har vokset hver år i de sidste 20-25 år. Og der selvom antallet antisemitiske hændelser har ikke det store forskel i hele den periode. Frygten vokser. Det er enormt vigtigt at tale om faren. Men det er mindst lige så vigtigt at tale om frygten, fordi den er i vores hænder. Noget af det værste, jeg oplevede i år, det var, når børn fra nogle menigheder i Norden valgte ikke at komme her til PGT, fordi de var bange på grund af situationen. Jeg sætter det ikke med kritik til forældrene. Når forældrene begyndte at høre, at andre forældre ville ikke sende deres børn, så var det en umulig situation at sige, er det farligt? Sætter mine børn i far? Jeg har fuld forståelse for det. Men vi kan se, at dem, som ikke kom, kom fra samme menigheder. Andre steder var der ikke en eneste, som ikke kom. Fordi frygten, den smitter. Og her har vi et ansvar og en pligt. At i talt sætte problemer, men ikke på en måde, som øger frygten. Fordi at det er vores fjendes mål. At gøres bange.
og det skal de ikke få lov til. Frygten er også inde i os. Så vi skal forberede os til situationer, vide hvordan vi håndterer dem, når de kommer. Men lad dem ikke stoppe os. Vores liv som jøder, på den måde vi tror på. Det er rigtigt for jøder, det er også rigtigt for alle mennesker. Shabbat shalom.